sådan lidt den anden vej. Jeg har tænkt bare at lave sådan en lille hyggeblog og se. Måske tegne lidt, slappe lidt af. Så kan I lige se, hvordan det er i eftermiddagen. Tit med mig, når jeg skal til gymnastik. Og ja, jeg har lige tegnet det fregner, fordi jeg synes, det var sjovt. Ja. Nå, vi ses lige om lidt, mens jeg lige tager noget det her af, fordi det er slet ikke grimt. I guess. Bye bye. Okay, sådan der, nu har jeg lige fået det her af. Det er sådan... Nu er jeg bare lige et rød. Nå, det er bare... Okay. Jeg gider ikke godt. Ja. Jeg ved ikke, om I ikke engang må se mit værelse, fordi min første video... Min første video, det var faktisk hos Katrine, min bedste veninde, og hende må jeg også meget gerne gå ind og abonnere til, fordi hun vil gerne have 200 subscribers. Og jeg vil gerne have 100, jeg har ikke fået 100 endnu. Jeg rydder lige lidt op. Ja. Min midtværelse er lidt rodet, så jeg skal ikke sige mit røde værelse. Nej, det skal jeg nemlig ikke. Ja, vi kan lige se. Min favorite væg, det er nok den der væg, fordi det er min yndlingsfarve, og ja. Og jeg har faktisk fået sådan et ægte kamera. Ja, nå, jeg rører lige lidt op, og så kommer jeg tilbage. Hej. Hov, det kan man lige tænke om. Jeg har faktisk ikke sagt, hvem jeg er. Jeg er faktisk anonym. Nej, det er jeg ikke. Jeg hedder Kaja. Jeg er 9 år. Jeg er 10 snart. Og jeg synes, det er rigtig sjovt at lave videoer. Og også selvom der kun er 20 eller 30, der ser mine videoer. Ja, jeg synes det stadig, det er rigtig sjovt. Ja. Og hvis I har en YouTube-kanal derude, så i stedet for sådan at lave videoer, hvor du har sat en musiklyd ind over, eller den, så også husk at lave nogle rigtige videoer, som den her for eksempel. Eller hvor du selv snakker dit eget sprog med din egen stemme, fortæller lidt om dig selv. Så går det meget bedre. Jeg ved godt, jeg har heller ikke rigtig særlig mange følgere, men jeg synes, det er sjovt, og det er det vigtigste. Og så husk, man skal være søde ved andre og ikke skrive noget hate. Hvis der er nogen, der skriver hate til jer, blokér dem. Ja, eller giv dem en anmeldelse på YouTube. Med at sige, at de er blokeret, eller også skrevet noget grimt. For så bliver de faktisk bandlyst fra YouTube. Og på din kanal. Bare lige godt råd. Jeg ved godt, det er måske lidt langt den her video. Lidt smule langt. Men jeg synes, det er sjovt at lave lange videoer. Og nu kan jeg også lige klappe mig i hovedet, mens jeg snakker. Ja. Jeg snakker lidt meget lige nu, synes jeg. Og se lige. Jeg har jordbærsager. Ja, skillingestampe. Og lige nu har min søster lidt kaos. Because hun skal til dans. Ja. Og jeg har nogle lidt flere ting med mig. Jeg går til gymnastik, det er nok lidt. Det har jeg lige fortalt. Men jeg går til spejder. Og jeg har tænkt mig at lave en Q&A. Så hvis I har nogle spørgsmål eller noget, så må I meget gerne spørge. Jeg har også lige flyttet skole og sådan nogle ting. Og jeg er den yngste. Oh my god! Og bare lige folk, der tror, at de yngste får deres vilje, det gør de altså ikke. Okay? Det gør det bare overhovedet ikke. Ja. Nej, jeg bliver lige færdig, og så kommer jeg tilbage og viser jer også mit værelse, hvor det faktisk er rent. Ja. Babosh. Hallo. Nu viser jeg lige mit værelse. Det er sådan lidt. Så først, så er der hyggegruppen. Den her, den er sådan lidt rodet, fordi jeg har så meget tøj og sådan lidt. Ja,
Og bare lige, hvorfor I spørger, hvorfor jeg har en dinosaurbamse her. Det var nemlig det var. Men det er fordi, da jeg var lille, jeg var sådan lidt en drengepige. Ja, og så er det den her politistation, som jeg selv har lavet. Det var sådan et skoleprojekt. Ja, og vi vandt. Vi fik et blyant, og vi skal lade, så det var ikke særlig spændende. Men ja, vi vandt stadig. Der var en, der var en, jeg siger ikke lige navnet. Der var en, der havde lavet en bold i glas, som jeg legetøj ud af skrald. Vi skulle lave ud af skrald. Og det, han tabte, vi kan godt nok også godt forstå. Men, okay, det er lidt tavligt at sige, men ja. Så har jeg det her. Det er lidt barnligt, men jeg spørger så lige meget. Det er sådan, der er en... Her, der tror jeg, der er en lille opvaskemaskine. Det er et normalt skab. Så er der en ovn. Og et køleskab. Jeg gider ikke lige at vide. Og så er der en mikroovn. Så se Secret Room. Oh my god. Ja. Så har jeg mit skab her. Og selvfølgelig min seng. I skal se alle mine bamser. Babash. Okay, jeg er ikke klar til at se alle mine bamser. Der er faktisk flere end det her oppe på loftet og sådan noget. Er I klar? Ja, sådan er det her. Det er ikke mange bamser. Der er sådan der. Så er der sådan. Den der bams. Den her kan jeg faktisk ikke huske, hvornår jeg fik, men den er rigtig gammel. Så har jeg den her. Det er Bedune. Så har jeg den der. Der var kun én tilbage. Jeg kan ikke rigtig... Jeg tror ikke, den findes længere. Og så er der en lille kat. Nogle squishmallows. Så er der alle de der små bamser, som alle sådan noget på. Men ja. Det er sådan en friendly. Kan I se jer selv i dens øjne? Jeg kan i hvert fald se jer i dens øjne. Jo. Og så er der dem her, og så er der alle de der blæksprutter der. Og den her har jeg også, min veninde. Og så er der også lige nogle der. Se. Og så er der den der skuffe, som er fyldt med bamser. Jeg tænker egentlig, at det var den video. Det er den længste video, jeg nogensinde har haft. Jeg har også lavet en video mere, og det var Sprite Challenge. Også gå ind og tjekke den ud. Nå, farvel.